af Jomfru Maria, pint under Pontius Pilatus, korsfæstet, død og begravet, nedfaret til dødsriget, på tredje dag opstanden fra de døde, opfaret til himmels, siddende ved Gud Faders, den almægtiges højre hånd, hvorfra han skal komme at dømme levende og døde. Ja. Tror du på Helligånden, den hellige almindelige kirke, de helliges samfund, syndernes forladelse, kødets opstandelse og det evige liv? Vil du døbes på denne tro? Ella Vestergaard Limton Olesen, jeg døber dig i Faderens, i Sønnens og Helligåndens navn. Nå, hvor dygtig. Jeg kan ikke lide. Den almægtige Gud, vor Herre Jesu Kristi Far, som nu har genfødt dig ved vand og Helligånden, og skænket dig syndernes forladelse. Han styrker dig med sin nåde til det evige liv. Han bevarer din udgang og indgang fra nu og til evigt. Og lad os sammen med Ella bede fædrene. Vor Far, du som er i himlen, helliget blive dit navn, komme dit rige. Ske din vilje som i himlen, således også på jorden. Giv os i dag vores daglige brød, og forlad os vores skyld, som også vi forlader vores skyldnere. Og led os ikke ind i fristelse, men fri os fra det onde. For dit er riget,